Se, apropos vinden på mål. Så var der to vendelbord, der sad på en bænk i Vendsyssel. Meget apropos. Og så kommer der kørende en amerikaner forbi i sit store dollargrin, ruller det elektriske vindue ned og siger, pardon me, but I want to go to Skagen. Could you two gentlemen please tell me the way to Skagen? You know Skagen, the top of Denmark, you know, with the two waters, Skagerrak and Cat-Ass or whatever. Could you please tell me the way to Skagen? Well, for the Skag and Talon. Pardon, parlez-vous français? Je ask a parler ham då. Men det blir skottet til français då. Entschuldige mich ein bisschen, sprechen Sie bitte Deutsch. Ich wollte zum Skagen fahren. Können Sie mir bitte sagen, wie ich zum Skagen kommen kann? Can you know? Was gespräche haben, det blir skottet til Skagen då. Så opgiver amerikanerne at køre videre, så siger den anden, du ved, hvad jeg tænkte på. Ved, hvad jeg tænkte på. Tror du ikke, det kunne være en god idé, om vi tog lidt sprogkursus her til vinter, og lærte lidt sprog og sandt? Det var, hvad jeg tænkte på. Sprog! Hvad skal vi da med sprog? Tag nu ham der, han kunne tre sprog. Hvad fik han nu gør det?